Jeg var det ud af at være med på Kærebær, at først var vi præsenteret mit produkt for alle deltagerne, og bagefter nogle rigtig gode snakke med folk, der er interesseret i det. Og vi laver nogle aftaler om, at jeg kan komme ud og vise den. Jeg har også fået det ud af det, at jeg mødt mine kunder, som har brugt mit produkt et år, og de så fortæller alle de her fantastiske brugerhistorier, og har tid til det. Det fungerer godt med workshops. Det er første gang, jeg har været med til den form. Det er hårdt at stå og skulle huske og den samme, at præsentere sine ting 5 gange om dagen. Men udbyttet af det er, at vi får sagt alle de ting, vi skal sige om vores produkter. Og bagefter, så bliver snakken mere intens, om vi får stillet de spørgsmål, og de besøgende får stillet de spørgsmål, som de har brug for svar på.